Hvis du er blevet tilbudt outplacement og kan vælge mellem flere leverandører, så kan det være svært at vide, hvad man skal lægge vægt på. For hvordan vurderer man egentlig noget, man sandsynligvis aldrig har prøvet før? Nogle har brug for at komme hurtigt videre til deres næste job. Andre har brug for at stoppe op og få afklaret, hvad de egentlig ønsker af deres næste fase i arbejdslivet. Hvis jeg kun måtte give dig et råd, så vil det være, kig på rådgiveren. Det er rådgiveren, du sparer med gennem hele forløbet, og derfor får rådgiveren også stor betydning for dit forløb. Derfor er min anbefaling altid at møde rådgiveren, før du beslutter dig. Mærk efter. Lytter personen. Forstår vedkommende din situation? Bliver du klogere af samtalen? Det kan fortælle dig mere, end enhver brochure kan. Derfor er det værd at undersøge, hvad der følger med i forløbet. Får du adgang til ekspertviden, workshops og gode værktøjer? Hvordan arbejder de med netværk, LinkedIn og de nyeste jobsøgningsmetoder? Kan du mødes fysisk med din rådgiver, og hvor i landet? Og hvilke resultater kan de fremvise fra andre opsagte, de har hjulpet godt videre? Alt dette kan gøre det nemmere at sammenligne forskellige leverandører. Noget andet, som mange først opdager undervejs, er, at et godt forløb er meget mere end bare jobsøgning. Det er også en anledning til at stoppe op og reflektere over, hvad motiverer mig? Hvad ønsker jeg mere af i mit arbejdsliv? Og hvad har jeg egentlig lært i det arbejde, jeg kommer fra? Derfor er det en god idé at undersøge, om partneren også kan hjælpe med karriereafklaring og jobtrivsel i et længere perspektiv. Og ikke kun med CV og LinkedIn og ansøgninger lige nu og her. Du ser sandsynligvis denne her video, fordi du allerede er i gang med at undersøge dine muligheder og sammenligne forskellige tilbud. Det er en rigtig god idé. Jo mere indsigt du har, desto nemmere kan det også være at træffe et valg, som du føler dig tryg ved. Der er mange ting, man kan sammenligne. I sidste ende kommer det tit ned til mødet med din rådgiver, om du kan mærke den tillid, og om du får den sparring, som du har brug for at komme trygt videre til dit næste job.